Okay, hi guys. Nu, jeg skal lige gå på højde. Og det her, det er min. Har jeg taget din bror? Ja, okay, jeg kommer. Jeg gør det. Okay, kom, jeg skal vise dig noget sejt. Det er på gulvet. Hej guys, det er min lillebror. Jeg tror, I har måske ikke set ham, men jo, i den anden video, tror jeg. Måske. Okay, kom lige her. Kom lige her. Okay, han ligger okay? Så, der er nogen der kan der måske. Står du her, okay? Der er noget slik, okay? Nej, vent. Her. Han er lidt skøv. Okay, altså. Du står her. Hold den her. Og du må ikke kaste den, fordi jeg kommer lige om lidt, okay? Hold da ikke. Han kan ikke det challenge, at der falder så mange gange. Hvad? Kom og sig hej. Hallo, skriv i kommentaren, hvad jeg yndlingssang til. Det er ham her, det er I like a movie movie. Mig, det er også I like a movie movie. Prøv at høre det. Og så kommer min anden her. Fuck, hvis I kan hjælpe mig. Gud, ja. Send hjælp. Send hjælp, please. Send hjælp, der skør. 2 børn skør. Jeg kan ikke mere. Vi har det banker her hos det. Okay, hvad vi siger nu? Vi har et køkken. Lige her. Og så kigger jeg det her. Ja, og så de er her. Jeg lægger lige. Okay, jeg skal lige have min video. Okay. Kom. Hvad er det? Kom her.